Hej og velkommen tilbage igen. Nu skal vi spille noget her i dag i Overwatch. Jeg har en våben. Og det er lækkert. Jeg sidder stadig heroppe på taget og sniper. Og se, det er den der lille trick der. Med at man kan filme en masse shit. Med alt det her pisse, ikke? Hvis jeg lukker sådan en nulstille og start. GG. Okay. Så har jeg 20 minutter nu til, at der skal imens. Fordi så skal der ske noget fedt igen. Jeg kan se her, at jeg har... Fordi oppe på min debug monitor, der kan jeg se, at der er 3 mennesker inden for 1000 meter. 1000 meter er ret meget. Det vil sige, at de kan sidde oppe i bakkerne. Eller de, helt fra, de kan sidde i bakkerne. Så de kan være langt ude på vandet. Men det vil jeg kunne se, på grund af det her view distance, der er på. Jeg mener også, den er på 1000 eller 2000. Eller gæt på 2000. Det er så i hvert fald sådan noget, for jeg kan kigge rimelig langt. Nej, det er det ikke. 1000 måske. Så jeg kan sidde en dag op og kigge op, men jeg har nemlig prøvet at skabe dernede, og jeg kan stadig ikke se en skid. Og de kan være inde her imellem. De kan også være helt dernede, men det tror jeg ikke, de er. Så er der noget movement, og det gør ikke. Og det er fordi, jeg bevæger musen. Åh, ja. Og det var bare et skilt. Så synes jeg ikke rigtigt, at jeg ser nogen her. Kok. Det er fucking ulækkert, det må jeg gerne sige. Jeg kan ikke se, om det er. Der er zombier dernede. Det er et tegn på, at der muligvis kan være spillet eller noget. Hvis jeg lige behøver, bliver jeg så skudt. Nej, det gør jeg ikke. Ned, tak. Og så skal vi videre igen. Nope, you are not alone. We are trying to be heroes. Want to get my humanity back up. Det er fucking svært at spille hero legit. Vi er trængt til at finde bandwidth og give dem op, etc. Det kunne faktisk være meget sådan. Is it fun hacking? Nej, det er det ikke. Det er ikke sjovt at hack. Det er folk, der tror det her. Men det er det ikke. Der er ikke noget mere nedenunder end at hack. Fordi hvad fanden er så ideen i at spille? Hallo, lad nu være, ikke? Sådan der, tak. Det er skidesjovt med den der elevator der. Det vidste jeg faktisk slet ikke var med i det her Daisy mod her. Jeg har altid troet, at det kun var et standalone. Vi går ind i butikken. Og så skal vi ind, og så skal vi finde noget supply, sådan så der er, vi kan begynde at løbe lidt. For nu skal vi nemlig ud og få noget køretøj og det hele der. Jeg ved faktisk ikke, om du kan finde telt og holde et lille camp et eller andet sted. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg kan godt lide, at der allerede har været nogen andre loot. Der er nemlig ikke en skid. Har man et map? Okay, der har man. Så jeg er et churno. Jeg burde egentlig tænke på at komme væk herfra. Vi løber for turner herop, men først så kan høre, at der er noget køretøj derude. Vi ser ikke flere rooftops end snipers. Oh! Danke! Fanden kan jeg bruge det ude til? Hvem bruger overhovedet ude? Altså i spillet, ikke? Altså, jeg går med ure. Ja, ikke lige nu. For jeg har taget den af. Fordi jeg skulle i bag. Så har det med at tage mit ure af, selvom det er vandtæt. Så tager det stadigvæk af. Det er fucking fedt. Der er en fugl. Kaka! Så kan jeg se, hvordan jeg sidder, når jeg sidder og koncentrerer mig. Så har det så med at sidde. Og en lyn. Hvor realistisk er det med lyn egentlig? For det vil sige, at den er der over 2 km væk. Det er en sort. Jeg ved ikke, hvor mange af dig har hørt om det der med. Er der lyn sådan ned? Ja, hvis jeg ser lyn, ikke? Så skal jeg tage, hvor mange sekunder du går fra i cirken til at høre lyden. Og så ved jeg præcis, hvor mange kilometer væk den faktisk er. Vrøv! Det er i hvert fald vrøv. Det er blevet vist, at den er noget værd pis. Og det ikke er rigtigt. Det blev bevist. Jeg ved ikke af hvem. Men og. Jeg synes, jeg så noget køretøj dernede. Ja, det kan jeg ikke se nu jo. Måske kan jeg lige spotte det mellem træerne. Jeg synes også, jeg ser et andet der. Det gør jeg fandme også. En ATV. Den er ikke særlig sikker, men jeg tager den sgu, fordi den kan få mig frem hurtigere. Vi vil gå lige så stille og rykke op noget på. Bare for at tage op og kigge. Jeg kan se, jeg er 2 meter inden for 1000 meter.
Der er 2 meter inden for 1000 meter, sagde jeg det. Der er 2 mennesker inden for 1000 videoer. Video. Gesundheit. Jeg husker at holde øje ned med træerne her. Så er rimelig intakt ud. Her har jeg sådan en rød kæde. Står der noget med server uptime? En time nu indtil restart. GG. Han skulle sikkert have den over tank, men han nåede ikke hele vejen derhen. Vi prøver at se, om vi kan finde Jerrycan herovre. Fanden vel lækker. Så er det bare et sign from the god above. It's a fucking sign from the god above. Der er egentlig også mange af jer, der sådan spørger om, hvorfor det er, at jeg ikke livestreamer så meget mere. Jeg kan høre skud. Fuck, det er ulækkert. Det er faktisk meget simpelt. Det er på grund af, at for eksempel når Slow han sidder og streamer. Nu tager Slow som eksempel, ham der streamer mest jo. Og for grund af, at han, der er meget mere relation imellem mig og Slow. Når der vi sidder og streamer, fordi vi streamer med nemlig mange af de samme ting og sådan noget. Vi deler nemlig den samme seerbase. Og når jeg sidder og streamer, så har jeg sådan imellem, på en god dag, normalt 100-200 mennesker. Normalt. Faktisk mellem 150-200 mennesker, for at være mere præcis. Fordi jeg er nemlig sådan stabilt mellem 150-200 mennesker. Og sidder og kigger med normalt af jer, der kigger med normalt, når jeg sidder og streamer. Men så snart Slow han begynder at streame, så mister jeg pludselig sådan 100-120 seere. Og det er uden pis, det gør jeg. Og det ødelægger lidt mit humør til at sidde og streame. Når der er jeg faktisk prøver at opnå noget med Twitch også nu, fordi nu har jeg efterhånden opnået det, jeg gerne vil med YouTube. Udover at jeg ikke er rundet 10.000 endnu. Og det er egentlig mine planer for at have enten den 10. For det er, at jeg har været på YouTube i 2 år faktisk. Den 10. Der har jeg været, er det en chopper eller noget, jeg kan se noget? Nej, det var det ikke. Det var bare en glitch. Det er lige en propel på en chopper. For det her den 10. så har jeg nemlig været på det sociale marked, hvis man kan sige det sådan. En social marked. Ja, jeg er et objekt, du kan købe. Jeg er en lille YouTube-luder, det er hvad jeg er. Ej, så har jeg været i gang i 2 år. Og der tænkte jeg, det kunne være fucking fedt at runde 10.000, men det kan jeg se, det når jeg ikke. Hvis jeg er heldig, så når jeg måske lige dit 9.000. Det tager 10 dage til at runde. Altså fra i dag, ikke? Det er søndag. Søndag den 30. Så har jeg 10 dage. 10-11 dage. Kan jeg huske? Det er ikke 30 i morgen. Mandag. Kan jeg huske. Det er også lige meget. 10 dage, siger vi bare. Til at runde de her 200 subs, og det skal jeg sikkert nok kunne. Fordi det begynder at gå fucking hurtigt. Det er fucking lækkert. Der er så mange af jer, der gider sidde og kigge med. Men så også bare det der med, når jeg sidder og livestreamer. Fordi nu vil jeg nemlig gerne forsøge at gå ind og, komme hen og blive Twitch-partner. Men det er bare svært. Nå, hvad fuck er det? Er det Bad Trap? Hold kæft, mand. Fanden vil jeg sjovt, så man kan få nogen til at gå i fælden. Jeg ved, hvad jeg tager en kraft med lige med. Sådan der. Det kan stå, der kan, men hvad er det andet? Ej, kan du sætte Mads? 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 Max? Det er fordi, nu slår han så sidder og streamer, ikke? Så sådan kort tid efter, at jeg begynder at streame, så er der ryger de der 100-130 mennesker der. De forsvinder bare. Og så sidder de alle sammen med slow. Typisk. Og det ødelægger så meget mit humør til at sidde og streame. Ufattelig meget. Fordi så sidder jeg bare der og tænker, fuck man, 200 mennesker, der er ikke lang tid nu, ikke? Så kan jeg gå hen, så kan jeg blive fucking Twitch-partner det hele. Men det er lidt svært, når det er, når Slow han så hele tiden sidder og streamer, fordi han er jo, lad os være ærlig, Slow han er ikke så meget YouTuber længere, det er han sgu ikke. Han er med at gå hen og blive livestreamer, det er også fedt nok. Tværtimod, jeg har ikke noget mod Slow her, og jeg siger ikke noget ondt om Slow nu. Det irriterer mig bare meget, han sidder og streamer hver dag. Og det er knap nok, og overdrivende, når jeg siger, at han streamer hver dag, for det gør han.
Fordi man kan jo ikke... Der går ikke en dag, hvor der er, han ikke gider, hvor der er, han ikke streamer faktisk. Hvis man er heldig, så streamer han 6 ud af 7 dage i ugen. Og så er der en dag, hvor han ikke streamer. Og så var der for eksempel også lige sådan, lige i dag her, det var der, hvor det var, det virkelig gik mig allermest på her med sådan den her. Fordi så siger han nemlig, at han ikke vil streame her i dag. Så er han sådan, at han vil gerne have med. Og ja, det kan godt være, at jeg virker så meget pide lige nu. Men tror man, når der er, jeg siger, at jeg ikke er den eneste, der har det sådan, fordi jeg synes faktisk, det er pisseirriterende. Fordi der er ingen af os andre, der kan få en chance. Men ja, det er, sådan er det jo. Sådan er det, der er godt klar over. Men jeg er ikke den eneste, der har det sådan. Selv Heldan, han havde det også på samme måde. Så nu begynder han kraftigt med at gøre det engelsk på grund af alt det her shit her. Alene bare med mig, lille bitte mig. Vi sidder nu slået altså. Jeg ved, jeg går klar over de der 80 mennesker, der stadigvæk holder fast og virkelig er trofaste seere. For det kan jeg godt sige, at I ikke lige skal få en skideball alle jer, der skrider nu her. I er ikke trofaste seere, når jeg sidder og streamer. Det er ikke godt nok, ikke? Fordi en trofast seer bliver. Bum. Og så når der er, man bare skrider, og man så lige inden man smutter, og det er netop der, den går galt, så skriver personen fandme lige ind på min chat, slår det streamer. Hvis han ikke gør det, så er det måske kun 50 mennesker, der går, måske. Fordi det er måske kun 50 mennesker, der lige lægger mærke til at slå han online. Men det er nej, der skal lige være den der ene douchebag her, der gerne vil have band fra min stream og slow stream. Fordi jeg går nemlig ind og banner krævet eller andet, det gør jeg. Jeg sidder og venter på, at han skriver, og så banner jeg ham. Hvis der er mange af jer, der undrer, hvorfor fanden I bandede både fra min Twitch og slow Twitch. Og det er sådan, at lige passer med, at du lige har set Fisken stream, og så smutter du ind til slow, og du har lige annonceret ind på Fisken stream, at han sidder og streamer. Og du så lige pludselig får band fra begge steder. Jamen, så det er jo nok mig, der har gjort det, skal du se. Fordi det er sådan en timen, som dig skal slet ikke være i nærheden af vores streams. Og jeg står fucking fast med det her. Der er ikke noget mere respektløst, end det pis der. Og det er ikke kun mig, der går på. Fordi hvis jeg bare gik ind og sagde til slå, ha, prøv lige at høre her, PK der, nu tager jeg PK som eksempel, det er ham, der er dusen lige in the moment her, ikke? PK der, han har været inde på min stream, og han har lige reklameret for dig og sagt, du sidder og streamer, jeg banner ham nu. Så kan slå finde på at sige, og det ved jeg nemlig, han gør, fordi slå, han er jo ikke dum, han er godt klar over, at det er fucking dårlig stil, og det er så respektløst. Så kan slå godt finde på at sige, nej, fisk med lidt. Det gør jeg selv. Og det gør han selv. Fordi slå er nemlig fornuft. Jeg kender Slow, jeg ved, han er fornuft. Fordi der er ingen af os, der gider at have det. Der er ingen, der fucking gider at have det. Jeg tror, jeg har bandet 7 på det her. Og jeg startede sidste uge. 7 mennesker. Og jeg streamede 2 gange på den her tid her. 2 gange jeg streamede. 7 mennesker er røget. Fra min og Slow stream. Come on. Helt ærligt. Og man får ikke en band. Det er typisk. Når man er blevet bandet, så skriver folk, kan vi være åndfald? Jeg bliver bare bandet, jeg forstår ikke, hvorfor. Ej, fordi når du får bandet, så er du dummet dig. Så må du lade være med at dumme dig. Det er også derfor, jeg heller ikke rigtig gider at have alle de der regler stående under min stream længere. Jeg mener faktisk også, at jeg har fjernet dem faktisk. Det er på grund af, at jeg tænker, fuck it, jeg gider ikke have dem stående. Fordi folk måtte kræfte med fornuft og forstand nok til at vide, hvordan man skal opføre sig på en stream. Det er desværre ikke særlig mange, der er klar over. Og det pisser mig så meget af. Det er helt vildt, at man kan være så. Og igen, så kommer jeg også til at tænke på, at så kommer jeg til at glemme. De fleste af jer, I er ikke mere end de der 15 år nedad. Det kan godt være, at de fleste af jer, der sidder og kigger nu, er de her 15 år nedad her, og I sidder sikkert bliver fucking provokeret. Men dem er der bliver provokeret, det er så nogle af jer, der faktisk har fornuft, og faktisk har en forstand at tænke med. Men de fleste, desværre, de fleste, De er jo stadigvæk i den her alder her, hvor det er, at man er i gang med at lære alle ting og sådan noget der. Og så tænker man normalt, det er klart. Det gør jeg sgu heller ikke selv. Dengang der vil jeg sikkert også selv kunne finde på at sidde og reklamere for min egen fucking kanal inde på en anden YouTube. For eksempel, Lasse måske, Lasse med hatten. Gå ind på hans kanal, og så reklamere for min egen. Det vil jeg kunne have fundet på den alder der. Fordi jeg var jo heller ikke den skarpeste kniv i skuffen. Men det er derfor, jeg ved, hvor fucking irriterende det er i dag. Fordi jeg selv var sådan. Og jeg kan, men igen, for eksempel sådan noget med at reklamere for sin egen kanal, hvis der er, man har en meget, meget skidt start, eller meget, meget sløv start. Ja, den er nu sløv for alle sammen for fanden. Det var den for fanden også for Gex. Og pisse sløv. Men, ved man gør det, så skyder man sig selv i foden. Fordi du bliver husket. Jeg kan huske alle dem, der har gjort det på mig. Det er typisk det der med. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der kender det her.
Du får 100 positive kommentarer på en video. Der er en hater. Det er ham, du husker. Og det er simpelthen så trist. Jeg oplever, ja, det er også måden, jeg kan mærke, hvor jeg begynder at komme derop af. Hvor det er, jeg virkelig er begyndt at blive ret... Hørte den køretøj, det gør jeg ikke, men der er en SUV hernede. Det er fucking lækkert. Det er måden, jeg sådan kan mærke på, at jeg begynder at blive enestor på YouTube, det er... At jeg begynder nemlig at få de her beskeder her. Der var en gang, der fik jeg kun positive kommentarer her. Nogle gange, nu kommer der de her underlige kommentarer fra... ordblinde børn, og ikke noget mod ordblinde, men man kan altså godt se de ordblinde. Åh, det ser fedt ud. Den vil jeg gerne have, der er en gunner ovenpå, men jeg er alene, så hvad fanden kan jeg bruge den til? Der er en jul i GG. Hvad er der så i den? Heller ikke en skid, mand. Åh, få mig væk. Var det ikke her, jeg skulle hen til? Eller er jeg færdig her? Er der ikke? Hvor fanden er det, jeg vil hen? Okay, hvad er herhen? Der. Hold kæft! Din klovn! Det er altid den, der en kommentar, det er altid den, der sætter sig. Og der er det hver gang. Men jeg er lige så stille begyndt at ignorere alle de her fuckers her. Fordi i starten er det selvfølgelig fucking svært, hvis det er, at du lige pludselig får en hate, når du ikke er vant til det. Og, men skal lige sige, at jeg er heller ikke typen, der tager hate på mig normalt. Og specielt ikke hate, fordi det er måske 2% af alle de her hate, såkaldte haters, vi har på YouTube, der faktisk kan finde noget af hate. Ellers er det bare folk, der bare skriver sådan, du er en pik. Okay, hvor er haten i det? Det er fandme ikke noget, jeg vil se som hater. Der er bare et eller andet tøjs, der bare skriver, du er en pik. Okay. Så det synes du? Nå, okay. Du synes, jeg er en pik. Nå, okay. Nej, du er en pik. Nå, jeg er en pik. Nå, jeg er sådan i det hele taget. Jeg er en almen pik. Fuck, hvor fedt. Jamen, hvor kæft, jeg får meget fise så. Hvis jeg bare er en pik. Jeg vil sgu ikke have noget mod at være en pik. Rent rundt at være sådan en lille bukstrol der. Åh, satan, jeg kommer nogle varme steder hen. Jeg behøver sikkert tænke mig at tage på ferie. Jeg ved, at på et tidspunkt, så kommer det bare til mig. Og så er jeg bare inde i de varme lande, hvis I forstår sådan. Ja. Ej, det er fandme fuglækker. Men forstår mig ret, det er jo ikke hate. Hate, det er noget, der virkelig er noget, der sætter sig psykisk fast. Så er det hate. Og sådan en knold havde jeg nemlig inde på et tidspunkt. Og han virker så også fjernet på stedet. For det her med, han vidste nemlig lidt for meget om mig. Og så jeg tonsede af. Så jeg fandt han er så dum, at han fucking prøver at hate på mig. På fisken. Bare ved I har en YouTube kanal og kommenterer. Jeg kan finde ud af jeres navn, adresse og postnummer. Jeg kan finde ud af hele lort omkring jer. Det er altså ikke særlig svært. Folk tænker sådan, at det er pisse svært. Det er ligesom en D-dosser. Nu kan I ikke finde en D-dosser. Idioten er jo nødt til at komme ind på dit system for at kunne D-dosser. Hvis han skal kunne smadre dit system fuldstændig, er han nødt til at være inde på dit system. Så du er administrator på det fucking system, der med din computer. Altså det håber jeg, at det er du selv, og så jeg netop godt med computer, med din egen computer. For det skal man nemlig gøre for at få det lort op at køre. Men så er du jo admin derinde. Og så kan du for fanden se, om der er, der har været inde i systemet. Det er for helvede ideen i det jo. Så det er altså ikke særlig før. Hold kæft, Jørgen. Jeg har allerede gået 18 minutter. Jeg har bare tonser rundt, vi ikke nået særlig meget. Det er ikke helt rigtigt, vi faktisk nået en del. Eller er vi overhovedet? Vi har faktisk ikke nået en skid. Hold kæft, men hvor jeg bare snakker. Det kan være, den her episode bare skulle hedde Update. Eller Livestreaming og Seerbase. Eller andet, det ved jeg sgu ikke. Finder jeg sgu nok ud. Det er så fucking fedt, det hedder. Åh, der er heller ikke nogen køretøjer her. Åh, far bare rundt. Og jeg vil gerne have et fucking køretøj. Jeg kan ikke finde skid, mand. Det næste sted, vi tager op til, det må være... Hvis vi skal bevæge os derop imod. Vi tager herop i næste afsnit. Næste afsnit tager vi op til Polkoro, og så kigger vi der, fordi jeg synes ikke rigtigt, at jeg kan se noget køretøj eller noget her, men... Så vil jeg stoppe med her. Det var fedt lige hurtigt at sidde og snakke med jer. Jeg lige fortælle jer lidt om, hvordan fanden der er det hele, det egentlig foregår. For det er sådan, at det er grund til, at jeg ikke streamer. Det er simpelthen på grund af det her med seriebase og det hele her, fordi jeg synes, det er pisse irriterende. Men jeg har tænkt over, at nu vil jeg ikke holde mig tilbage længere. Det er ikke noget, jeg har gjort nu. Det er efter, at jeg så har snakket meget med en moderator. Kenneth Brandt, jeg ved ikke, om I kender ham. En pisseflink gut. Efter jeg snakker meget mere om alt det her med at slå hans streamer hele tiden. Det er umuligt for os at komme derop og det hele. Og jeg prøver faktisk at gøre noget godt ud af alt det her Twitch livestreaming og YouTube og det hele. Bare fordi, bare ved at du, dig som har sat og set den her video her uden adblock. Du støtter mig
og kræftramte patienter, bare ved de fucking view. Og det er også det samme, jeg prøver at gøre med Twitch, med alle donationer, og også grund til, at jeg gerne vil blive Twitch-partner, fordi så kommer pengene også ind hurtigere og det hele, og plus også, at jeg kan tjene det, så kan jeg også, selvfølgelig kan jeg selv tjene lidt ekstra, jo. Men, og jeg troede fandme lidt, der var en i nærheden, det her der ikke. Fordi at på den her måde her, så kan jeg nemlig selv få tjene lidt ekstra håndører, og det er ikke engang særlig meget på grund af, at af hvad der bliver doneret, for eksempel på sådan en søndagsstream som i dag her, der er lige røget sådan 367 kroner, mener jeg det var, ind til Kræftens Bekæmpelse. Og de sidste 20% har jeg beholdt for mig selv, jeg kan ikke huske, hvor meget det er, men det er jo ikke en skid. For 20%, hvis man tager 100 kroner, så 80% det er 20 kroner, det vil sige, eller 80% det er jo så de 80 kroner, så vil sige, så har jeg 20 kroner til mig selv, de sidste 20%, det er så 20 kroner til mig selv. Det er det, jeg får ud af det. Og lige nu, der har jeg ikke engang særlig meget på min egen konto. Jeg tror, der står sådan 300-400 kroner eller et eller andet, hvis jeg er heldig. Og det er bare i alt. Det er både for YouTube og Twitch. Så prøv lige at tænke over, hvor meget der faktisk står inde på dem, der tager Kræftens Bekæmpelse. Pludselig, der allerede var lidt på i forvejen, inden jeg begyndte bare at lave med de 80% her. Prøv at tænke over den. Jeg mener, der står lidt over 2.000 eller 3.000 kroner derinde nu. Så meget er der bare klar til at blive sendt afsted. Så ja, den er legit nok. Og hvis folk de tænker, at det er ikke legit, men det er ikke eller noget, så er du velkommen til at komme på en Facebook-profil og kunne kigge. Der er visuelle beviser på, at jeg faktisk donerer hele lorten. Og når der er, at jeg kommer op i et vist beløb, jeg siger ikke hvor meget, men et vist beløb, så hæver jeg alt lortet fra, jeg skulle faktisk logge ud her, hvorfor fanden bliver jeg ved med at løbe? Jeg skal ikke logge ud, jeg skal stoppe episoden. Hvad er det, jeg siger? Men der er beviser på det andet. Og når der er noget vist beløb, så hæver jeg hele lortet for at klare alt det her med skat her, og fortælle dem, at det skal ikke trække i skat, det er fordi det er fucking donationspenge, og det er velgørenhedspenge, det er noget der går til Kræftens Bekæmpelse, og så skal du nemlig ikke betale skat af det hele. Når så jeg har gjort det, så finder jeg skats kontor, der er her i nærheden, hæver hele lortet og tager op og afleverer det hele og filmer det hele i vlog, så folk de kan faktisk fucking kan se, at jeg faktisk mener det her fuldt ud, og alt hvad der er jeg laver og gør nu her, det går faktisk til en pissegod sag. Det er derfor, der heller kommer flere velgørenhed streams, fordi alle streams og alle videoer er fucking velgørenhed. Så tusind tak, fordi I gider se med, og fordi I gider at støtte mig og de kræftramme patienter. Og hvorfor jeg gør det her med Kræftens Bekæmpelse? Det er på grund af, at jeg har veninder, jeg har kammerater, jeg har sorgere, endda jeg har haft familie. Altså, nej, er det familie, der er ramt af? Jeg kan ikke huske, om det var kræft eller hvad fuck det var, det kan jeg ikke huske. Men i hvert fald personer, der står mig meget, meget nær, og stadigvæk står mig meget, meget nær af kræftramte. Og jeg synes, det er så trist at kigge på. Og jeg synes, det er så pisseirriterende, at jeg kan blive gjort noget ved det. Og på grund af, det er så fucking dyrt at sidde og undersøge og forske i alt det der, så vil jeg gerne kunne gøre en forskel. Og det er det, jeg gør her med YouTube og Twitch. Jeg spiller mod kræft. Og det er også der af det der banner der, det er, som der er kommet ind på Twitch og YouTube. Det der banner, der spiller mod kræft med min fest, der bare står over. Ja! Spil mod kræft. Og se mod kræft. Og det er derfor, jeg gerne vil sige tusind tak, fordi I har set med den her episode her. Mit navn er Fisk. Jeg ved, I har et valg, og I har valgt at se med. Do this indtil næste gang. Vi chills i Mortens Liv. Og så ses vi i næste video, når I er en fucking laver. Og tusind tak, fordi I så med. Moin. Yeah.